Ja, hvad så? Hej og hjertelig velkommen endnu en gang tilbage til min YouTube. Så jeg godt i min sidste video, der er alle de der armbånd, jeg har lavet, jeg har dem stadigvæk på her. Og jeg er ved at lave en i fingrene. Nu, I ved godt, og hvis I ikke kan huske det, man gør, så gå ned og kig på nogle af mine gamle videoer, hvor jeg laver det. Så kan I se, at jeg laver dem i fingrene. I dag vil jeg vise jer en ny måde. Nu viser jeg, hvordan man laver dem på den her. Så lad os da, så lad os da bare komme i gang, ikke også? Ja. Lad os da bare komme i gang. Okay. Jeg tror bare lige, vi tager sådan lidt hist og pis til blandet farver her. Så det er kameraet lidt til på. Så I har sådan en her. Og så tager jeg simpelthen sådan to, eller ikke en, eller I kan selv bestemme, hvor meget ingen en her. Så sætter I den på her. Sådan her. Så sætter I den på lige her. Og så krydser I den. Hold lige ved her, så krydser I den. Hold lige ved. Bum. Indtil det ser sådan her ud. Og så kan I jo bare sætte nogle ovenpå. Sådan to der. Og så tager I jo den her. Ja, her kan man ikke bruge fingrene. Så tager I den her. Ind her. Løfter de to nederst ud. Og opover. Gør også i den anden side. Og opover. Så trækker I den lidt nedad her. Så den rører ud af det her. Den kommer på vej ud af det her hul her, sådan nedad. Det er simpelthen sådan, I laver en armbånd. Her bruger jeg så kun to. Jeg plejer jo at lave dem med 4. Eller det højeste jeg har lavet et armbånd med, det er 6, eller det er 6, mellem 6 og, nej, det er mellem 6 og 10 elastikker. Der var den, jeg skulle bare lige. Så bliver jeg simpelthen bare ved med at putte 2 nye ovenpå, og så tager de 2 nederste. Og I skal huske at trække lidt i den her arm. Ellers kommer man jo bare ned igennem røret der. Så er det altså I får problemer. Fordi så er det altså I ikke kan lave videre. Det er altså sådan man laver armbånd på det. Det var sådan set det eneste jeg havde til i dag. Eller havde til lige nu, folkens. Så ses vi jo igen
lige om lidt i endnu en af mine videoer. Så husk at like og abonnere min kanal og subscribe og sådan noget. Og kan I så fortsætte en rigtig god aften her på YouTube. Vi ses igen lige om lidt til endnu en af mine videoer. Hej.